Vidste du, at alkoholgrænsen er blevet ændret? Ja. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, det vidste jeg ikke før i dag. I heard about it. I regeringens forebyggelsesplan for børn og unge sænkes den nuværende alkoholgrænse for 16-17-årige fra 16,5% til maksimalt 6%. Der er ikke begrænsninger for 18-årige og op efter. Dette betyder for de unge, at man kun kan købe øl og breezer, og ikke vin og stærk spiritus. Synes I, at alkoholgrænsen den skal hæves eller sænkes mere? Hvorfor og hvorfor ikke? Jeg tror faktisk, jeg synes, det er fint, at den er kommet derned, hvor den er. Så der ligesom er mere kontrol over det, og det kun er øl, tænker jeg, og sådan det der omkring, at de kan købe. Jeg tænker også, at det er godt, at den er blevet sænket, fordi at det man ser tit nogle yngre, der er sådan meget stive og har svært ved at passe på sig selv. I think 18 is fine. I think going too high is not a good idea because young people will eventually do what they want to do. Ja, altså jeg synes jo, at vi er jo et af de lande, der har rigtig meget problemer med unge, der drikker for meget. Så jeg er ked af at sige det, men jeg synes nok, at den skal sænkes endnu mere. Men uanset hvad man mener, er målet med den nye lov klar. De vil mindske de unges alkoholforbrug. Regeringen håber, at den nye alkoholgrænse vil gøre det sværere for de unge at få fat i alkohol. Men er det virkelig det, eller får de det gennem andre veje? Tror du, at den nye alkoholgrænse gør en forskel for unges alkoholvaner? Ja, det lyder jo ikke så voldsomt igen, men jeg tror, at det har en forskel, altså i sådan det store billede. Nej, det tror jeg Det ikke. tror jeg faktisk heller ikke. De skal nok få fat på det alligevel. Ja. Meningerne er delte, men rent statistisk drikker Danmark 20% i gennemsnit mere end de andre europæiske lande. Tror du, det bliver kedeligere fest, hvis man ikke kan købe sådan noget stærk alkohol? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det handler om selskabet. Jamen, altså, man kan jo også bare vente et par år. Altså, det kan godt være, at det bliver lidt mere kedeligt, men igen, det er jo også, du kan også godt blive fuld af at drikke øl og cider og sådan noget, det tror jeg ikke. Nej, de skal nok få fat i det. Eller... Ja, og det er sjovt uden os. Ja, det er rigtigt. Altså, man behøver ikke så skal der bare mere ned. Ja. Ida Simholdt, formand for Natteravnene i Odense, er enig i, at unge finder alternative måder at skaffe alkohol på, selvom der sættes imod salget til unge. Hvad synes du om den alkoholgrænse, der er nu? Jeg synes, at man skulle være 18 år, før man overhovedet måtte købe noget som helst alkohol. Oplever du flere eller færre unge ude i nattelivet, efter at alkoholgrænsen er hævet? Med delene. Altså det er fuldstændig det samme. Forskellen er, at de selvfølgelig skal have noget hjælp til at købe alkohol. Mange har jo sådan søskende, som måske hjælper det, og der er jo også rigtig mange forældre, som har en anden holdning, som så køber det for de unge mennesker. Selvom den nye alkoholgrænse ikke giver den store effekt for Natteravnene i Odense, er der stadig debat om alkoholgrænsen, og Ida Simholdt samt flere ønsker, at den bliver hævet.